Thomas? Hvad? Det er Thomas! De har voldtaget naturen. Hvorfor voldtægt, og folk skriger over, og folk siger jo alt muligt pis. De har ydmyget børn. De har prioriteret af helvede til. Fisk, hvor far? Fisk, hvor far? De har taget bagdøren. Hvad er det, finger om nogen? Og de har hånet de sødeste svigermødre. Du skal op og aflevere en pearl necklace. Hvad laver du? Hvad er det, han gør? Nu vil de gøre alting godt igen. Nu vasker de tavlen ren. Hvad så? De starter på en frisk. Ej, det ser godt ud, hva'? For at repræsentere deres stolte fædreland. Hyggespredende. Gode mod dyr. Og virkelig tolerante. De vil vise Danmark fra sin bedste side. Det lykkes. Bare ikke. An accident.